Du lytter til Radio Skive, og i dag der tager en tur på Kalvex, her lidt uden for Skive, og sidder også her med direktør Brian. Brian, Kalvex-historien bag Kalvex, hvordan er det lige startet alt det her? Jamen, det startede jo egentlig med, at jeg arbejdede i et firma, som solgte produkter til småkalve. Og så blev jeg kontaktet af et hollandsk firma, som var interesseret i at starte op i Danmark. De solgte nogle flydende mineraler til malkekøer. Og så sprang jeg ud i det i 1992. Sideløbende med det, så valgte vi at tage nogle produkter ind til kalve også, og skulle lave nogle projekter i England. Og så, så valgte vi, at firmaet skulle hedde Kalvex, på grund af sammentrækning mellem Calf og Expert. Ja, det er den korte version af historien. Hvor mange ansatte er I i dag? Vi er i dag 28. Det er pænt mange. Ja, det må vi sige. Det er specielt mange lige omkring den første år. Ja, det. Men Kalvex der i de første år, var det nemt nok, når man havde sådan en god samarbejdspartner der i Holland? Nej, det var det bestemt ikke. Altså, det var hårdt arbejde, og det var fra tidlig morgen til sen aften. Men vi fik det til at løbe rundt, og vi havde jo principielt heller ikke nogen erfaring i at drive virksomhed og så videre, så det var egentlig lidt learning by doing, og vi har lært rigtig mange ting på den hårde måde ved at lave en masse fejl, og så lade være med at lave de samme fejl igen, så bliver man jo dygtigere hele tiden. Hvor langt rundt i verden kommer I? Jamen altså, de første mange år arbejdede vi kun på det danske marked, og det er først omkring 2008-9 stykker, at det begynder at ændre sig. Frem til 2008-9 stykker, der var vi jo et traditionelt handelsfirma, som købte nogle varer, havde nogle agenturer osv. og solgte dem til mælkeproducenter i Danmark. Og så sker der så det i 2009, at jeg støder på en undersøgelse lavet i USA, som viser, at der er en direkte sammenhæng mellem det første måltid mælk, man giver til en kalv, og så den samme kalvs fremtidige mælkeydelse, når den engang bliver ko. Og det kunne jeg mærke, det var sådan noget, der virkelig påvirkede mig. Jeg tænkte, det var sgu alligevel meget, ikke? Også, altså, at man allerede en time efter kalven bliver født, kan være med til at påvirke, om det bliver en god eller det bliver en dårlig mælkeko, sådan for at sige det lidt firkantet. Og det satte jeg mig for at undersøge lidt om, hvad er det, der er, der skal til. Og så viser så, at det er de antistoffer, som er i den første portion råmælk, det er simpelthen dem, der er afgørende for, om kalven kommer til at blive god eller blive dårlig. Så jo flere af dem, jo bedre. Og så udviklede jeg så et system, der hedder Coloquick, og som er med til at løse den opgave og sørge for, at alle kalve kan få så mange antistoffer som muligt. Så det vil faktisk sige, at du var lidt modig under slutningen af finanskrisen? Ja, men det var nu mere tilfældigt, at det lige var der, at vi stødte på den der. Vi har altid været et firma, som har udviklet forskellige ting. Altså, vi har altid forsøgt at gøre tingene bedre og gøre tingene på lidt en anden måde. Og der tror jeg helt sikkert, at det, at jeg ikke har nogen baggrund inden for landbruget, jeg tror, det har været min store styrke, at jeg ser tingene lidt på en anden måde, end hvis jeg nu havde haft en landbrugsfaglig uddannelse. Så alt det, jeg ved, det er noget, jeg har lært. Lige pludselig, så kommer der et cykelhold med ind over. Ja. Hvorfor lige det? Jamen, det er da egentlig en helt naturlig forklaring på. Altså, da vi udvikler Coloquick og finder ud af, hvilket kæmpe potentiale der er for det, så står vi egentlig med det problem, at der er ikke rigtig nogen mælkeproducenter, der siger det her navn. Fordi Kalvex-navnet er så kendt, og man siger, jamen, det er det produkt fra Kalvex. Og al erfaring viser bare, at hvis man skal være stor internationalt, så er det vigtigt, at man allerførst er kendt i det land, hvor man kommer fra. Og der så gik jeg og spekulerede lidt på, hvordan er det, vi får folk til at sige det her navn, Coloquick, og så kom jeg til at tænke på det her, sådan et cykelsponsorat, det er meget, meget effektivt branding, altså det var egentlig første step, og de første tanker omkring den del. Efterfølgende, så kan man sige, jamen altså, så arbejder vi jo hen imod sådan noget med, at det vi er dygtige til, det er ligesom at tage vare om den der kalv, der kommer, og sørge for, at den bliver en stjerne i kostallen. Og det er det samme med cykelholdet. Altså, vi tager imod et talent her på Coloquick, ikke også, og sørger for, at han udvikler sig på bedst mulig måde, og vi ikke overlader noget til tilfældighederne. Det er egentlig nøgleordene for os. Det er det her med, at vi fjerner alle tilfældigheder, og vi ved, hvad det er, der skal foregå. Og der ligger en hel masse idéer bag cykelholdet, og der ligger en hel masse fremtidsperspektiver i den del også. Er I på vej ud med nye ting?
Er du ved at have læst i andre magasiner og fundet andre gode idéer? Jamen, der kommer hele tiden nye idéer. Altså, i dag der har vi jo vores egen udviklingsafdeling, og inden for vores lille niche, jamen, der er vi i forvejen førende i verden, men vi har allerede udviklet noget, som er meget smartere, og som vi kommer med på et senere tidspunkt. Så det ligger dybt i vores DNA, det her med at udvikle og videreudvikle, og hele tiden være førende. Så ved jeg også, at I har fået lavet noget stort i anledning af jeres jubilæum. Vil du fortælle mig lidt om det? Vi har valgt her i forbindelse med vores 25-års jubilæum at markere det ved at lave et lille monument for os selv. Herude vi har fået lavet Europas største kald, som skal stå heromme på siden af kontorbygningen. Og det er der egentlig flere årsager til. Det er selvfølgelig for at markere de 25 år og minde os selv om, at ting godt kan lade sig gøre. Så er det også en hyldest til bønderne ude, der har sørget for, at vi kunne være her i 25 år. Og sidst men ikke mindst, så skal det også mindes om, at man godt må tænke stort, selvom man bor i Skive. Så den håber vi jo på, altså, at der også bliver kendt rundt omkring, og et sted, hvor man lige skal ud og se og lige blive fotograferet sammen med den. Altså, den tror jeg, Skive kan få meget glæde af. Noget, som jeg også tænker på, det er jeres beliggenhed her i Skive Kommune. Hvordan betragter du den? Jamen, jeg lader være med at tænke på det. Jeg ser det ikke som et stort problem. Altså, det har det ikke været indtil videre. Altså, vi er lokalt forankret, og specielt igennem de første år, jamen, der var det, at mange af vores medarbejdere var håndplukkede medarbejdere. Altså, jeg stammede ud fra Højslu Kirkeby, og der, til at starte med, der var det jo nogle af mine fodboldkammerater og så videre, der arbejdede i virksomheden. Og det er stadigvæk den dag i dag, altså, der går jeg efter at håndplukke medarbejderne. Jeg vil hellere have nogen, der vil, end nogen, der kan. Det er det aller vigtigste, det er at finde nogen, der har drivet, og nogen, der gerne vil arbejde her, og så skal vi nok lære dem, hvad det er, de skal. Hvis man kigger på Kalvex og Colokvik om 10 år, hvis du tager fremtidsbrillerne på, hvordan ser det så ud her? Jamen, det er for det første er det to forskellige firmaer med to helt vidt forskellige fremtidsperspektiver. Altså, Kalvex vil helt klart være førende inden for alt, hvad der har med kalve at gøre. Altså, vi er i forvejen altså klart førende inden for det, og vi har masser af idéer til, hvordan vi kan videreudvikle det. Colokvik er et internationalt firma, som er kendt i hele verden. Det er slet ikke et sekund i tvivl om. Brian, tak fordi I må kigge forbi Kalvex. Velbekomme.